Okay. Til at starte med, så vil vi gerne forklare sætning 4. For at forklare sætning 4, så skal vi have formlen, som siges således, at v parentes med 0 giver således 180 grader. Så 0 grader op til 180 grader. For at v skal være spids, så bruger vi den her ligning ved at sige v omregnes til a pil gange b pil, som er større end 0. V, for at den næste ligning skal være ret, så skal v omregnes a pil gange b pil er lig med 0. V, for at afregne v skal være stump, så skal v omregnes a pil gange b pil mindre end 0. Og nu skal vi komme til beviset. Beviset har a pil gange b pil, som er større end 0. For at aflægge a pil gange b pil, så har vi afregnet med 3 ligninger. For at v skal være spids, så siger vi 0 grader op til 90 grader kan omregnes 0 omregnes a pil op a pil gange b pil divideret med a pil gange b pil, som er større end 0, omregnes videre til a pil gange b pil, som er større end 0. For at v skal være ret i den her ligning, så siger vi v er lige med 90 grader omregnes til cosinus v, altså cosinus vinkel er lige med 0 omregnes videre til a pil gange b pil divideret med a pil gange b pil er lige med 0, som omregnes videre til a pil gange b pil er lige med 0. For at v skal være stump, så skal vi sige